Den her øvelse hedder flip-flop. Den udføres af 2 personer og gerne på en måtte, for en sikkerheds skyld. Vi viser lige grebet først. Man står over for hinanden, tager armene op, og så løfter og sænker man armene modsat af hinanden, og tager fat. Sådan her. Vi ser det herfra, og herfra. Så løfter man den ene person op og lader sig falde bagud. Bliver løftet og falder bagud.